Hej så sammen, og velkommen til den her video. Lad os også spille på Globus. Og hvad skal vi lave der, Bifan? Vi skal til starten, så skal vi holde et lille bette kæmpe DB. Yes. Med alle de ting, vi har endnu. Jamen, det er ikke rigtig, hvor meget vi har, faktisk. Lige vise. Hvis du lige prøver at rocke det. Alle de her bukser. Alle de her sko. Chest plate. Bagefter det, så skal vi hjelme. Spring up. Bukser igen. Sko. Chest plate. Og så er der en spasser der, der smider et eller andet ind. Men ja. Så har vi en DC Kirkwins. Noget brød. Det er bare lidt random noget til os selv, sådan lidt. Godt være, at vi dropper en buff, men det er måske lidt mærkeligt, men ja. Og så har vi to rigtig gode svar. Så ja, dem tænker jeg lige, at jeg jumper med. Jeg har Iron Sword. Nej. Så har vi nogle Death Rider. Nogle Restoration. Iron. Sådan lidt ting. Svær. Gode svær. Og poletter. Ja. Hvad skal vi starte med? Så er der med, at jeg jumper med Shamans 5, så. Så vi ses i en video, drenge. Jeg får bare stille. Bare sådan noget. Okay, jeg tager Jeg tæller meget, ja. Jeg tager Kobins. Jeg har stadig. Jeg skal have det. Ja. Jeg vil spise et færdigt godt svar. Jeg skal få droppet. Er der løbet? Ja. Nice. Tror det kommer til at tage meget tid. Ja. Vent. Hvorfor? Pas, så er der mere forvirring. Hvad? Så er der mere forvirring. Og så har du taget et snak. Du lægger mig et drop med noget i gruppen. Jo, kan du godt. Og jeg kommer på donation. Hvor er det gør man? Jeg er på... Jeg vil gerne droppe brød og kokos, hvis vi tager det så. Du får noget der. Jeg kan bare gøre det. Det er lige mig. Jeg tror bare hurtigt, fordi jeg kan mere, så det kan jeg få nok. Jeg tror faktisk, vi vil dø, nemt. Ja. Vi lever også med PC's sætning. Ja. Jeg har to gode svage gennem dem, så jeg har to liv. Så lad lige lidt armor, en rigtig værdi lige. Ja. Vi kan tage det sammen, Bepperne. Det bliver der mange. Hvad? Der bliver der mange, som skal løbe sammen. Godt. Ja, det er ikke selvfølgelig svært. Ja, kom. Ja. Det bliver svært, hvis I vil svare. Det er ikke meget. Okay. Kan man komme sammen? Sig mig, jeg kan tænke. Ja. Du har ikke taget en god sejne, hva'? Nej, hvad er det for? Sjøm, sig, vi har en 3. Det er deres forsvæk. Ja, hvorfor? Nej, det har jeg ikke taget. Jeg tager hende og spil. Nej, det er det. Så svært, som jeg prøver. Jeg ved ikke, hvad han gør. Det kan jeg sige. Det kan jeg sige, ja. Det er en masse brush.
Åh, jeg skal mange ting her. Så går han på mig. Lad være at droppe piger til søs. Sådan noget. Droppe på din nødvendig ting. Hvorfor tropper så? Er der bløs? Ja. Er nogen gennem bløs? Jeg kommer på mig. Aldrig værste ting, så jeg skal holde det. Jo. Jeg har lige to bukser, så lige to. Nej, først bare kun lige et par bukser. Så bare lige et sæt. Det sætter lidt andet, så du kan se. Jeg synes, det er smart, at de ikke er på os. Men tak, bare her. Jeg vil gerne have de ting, der er længere. Jeg vil bare gå hen. Det var ikke for mig. Men jeg er jo en timerfest, tror jeg. Jeg skal nå ikke, når jeg ringer op. Den der må du tætte lidt af, Kis. Ja. Det er bedst, når du tager den. Du ser sig. Er det også pænt? Jeg er pænt. Det er værst, tak. Ja, tak. Det er godt. Okay. Er det med? Så det sidste. Boost. Nej, så der. Han har to på. Et år. Nej, et år. Nå, GG. Og er du... Ja, vi er klar. Oh. Nej, jeg slår på skiltet. 3. Nej, okay. 2. Jeg håber ikke, at jeg får mig for der det. Alt, der er kommet ulovlige ting her. GG, så er vi kommet op på Tiger. Vi laver en rundvisning i jeres video. Få så god dag. Hej hej. Husk at like. Smid subscribe. Hej.